Silkeborg Flytteforretning. Det hele startede tilbage i 1904, og i dag står der 5 søskende i 4. generation i spidsen for en af landets største flytteforretninger. Dengang var det hestevogne, der transporterede flyttegods, men i dag er det en stor vognpark af 20 let genkendelige flyttebiler, alle i majsgule farver, og sådan bliver det ved. Og i dag kan du ikke kun genkende bilerne på de hjemlige landeveje, men også i det meste af Europa. Silkeborg Flytteforretning tager sig kærligt af flytninger for både virksomheder og private. Og modsat fragtmænd, så gør de erfarne flyttemænd her flytningen helt færdig, akkurat som kunden ønsker det. Der er satset på en fast medarbejderstab, som kender firmaets strategi for en god og kvalificeret flytteopgave. Derfor vil Silkeborg Flytteforretning fremover stadig kunne tilbyde sin flytteekspertise fra hovedkontoret i Silkeborg. Silkeborg Flytteforretning vil i det nye århundrede stadig være det bedste valg, når det drejer sig om flytning.